Man kan købe sig fattig i udstyr og tøj, som skal holde en varm i løbet af vinteren. Men hvad er egentlig vigtigst? Og hvor starter vi hen? Og hvad skal vi holde øje med? Det kigger jeg nærmere på lige nu. Velkommen til Cykelia.dk. Jeg hedder Morten, og i dag der skal vi nemlig se på, hvad der er vigtigst, og hvordan du holder varmen i det kolde vejr. Først og fremmest, så for at hele din krop den kan have varmen, så er din core nødt til at have varmen. Altså din overkrop, torsoen, den skal kunne holde varmen, fordi det er derfra alle dine organer sidder, og det er der alt varmen og det varme blod, det ligesom skal tilbage. Det er der, der er vigtigst, der er varmt. Så derfor er et rigtig godt sted at starte. En svedundertrøje. Et base layer simpelthen. Inderste lag hjælper med, at kroppen kan regulere og stadigvæk ånde og holde en god temperatur. Og det ikke heller ikke bliver for varmt og sådan noget. Det er faktisk det, et svedundertrøje er allerbedst til at gøre. Så det er et rigtig godt sted at starte. Din core, den er nødt til at være varm. Og den vil jeg faktisk gerne lige tage et step videre, fordi hvis man for eksempel kigger på en svedtrøje her fra Rogelli, så har de lavet en, hvor man godt lige høre, der er lidt nylon her. Så har de faktisk lavet en med vindstop i fronten, og det kan man få flere forskellige mærker. Men den her vindstop, eller det her vindblok, som de kalder det, det er super smart, fordi at det der, når du cykler, der kommer allermest kold luft ind på kroppen, og det tager den simpelthen bare og afviser op ved skuldrene og ved overkroppen. Og ofte så kan man få det rigtig, rigtig varmt, hvis at du begynder at lukke af for vinden, fordi at så lukker man jo hele vejen rundt, men der har de jo været så smarte, at bare lade den være åndbar på ryggen. Så alt det varme, som du så genererer foran her, fordi at det ikke er så åndbart der, det kan stadig komme ud i armene og i siderne. Vigtig og en god måde at holde varmen på der. Når vi så går videre, så er det næste at holde øje med, det er, hvor varmen forsvinder hen. Og der er tre steder på kroppen, hvor at varmen det bare pipler ud, som regel. Og det er hovedet, hænderne og fødderne. Hoved, hænder og fødder, de skal altså holdes til dels varme, alt efter dit behov og din individuelle holdning til det, og hvad du synes, jeg hader, når mine hænder fryser. Så derfor har jeg taget nogle kæmpe store handsker med. Optimus fra Gripgrab, det bliver ikke bedre. Vandtæt, bindtæt, de kan det hele. De holder mine hænder varme, simpelthen. Så det er i hvert fald hænderne. Men hovedet, der kan det også være forskelligt, hvad folk lige synes. Jeg vil synes, at man skal have sådan en balaklava. Den er nemlig rigtig god, og den kan du stoppe ned i din jakke. Det er rigtig, rigtig smart. Men har du ikke en balaklava, så har de fleste en halsedisse. Og har du to halsedisser, så vil jeg lige vise dig et rigtig smart trick. Fordi den ene halsedisse tager du på som normalt. Sådan der. Og den anden halsedisse, den vender du lige vrangen ud på. Så vi har logoerne fremme, det er meget vigtigt. Så hænderne ind i siden. Twist den omgang. Og så folder du den lige henover. Wup, wup. Så har du nemlig en hue. Den tager du bare på. Ned over ørerne med den. Og så tager du halsedissen op over næsen, og så har du simpelthen en balaklava, og du er også klar til at gå ud og hæve nogle penge. Det her, det synes jeg faktisk er rigtig smart, fordi at er det en lang tur, og det der sker med en balaklava, det er ofte, at den bliver våd her omkring munden. Så det der er smart med den her metode, det er, at så kan du faktisk skifte den til en anden halvvejs igennem turen, eller når du skal til at vende rundt, og så er den tør igen. Det synes jeg er skidesmart. Det er en sådan lille feature. Så to halsedisser. Så er du altså godt kørende. Så er der altså nogle rigtig gode nøgleord, der er værd at kigge efter, når du kigger på tøj, som skal holde dig varm. Merinoul er den første, jeg vil tage frem. Og merinoul, det er det her mirakelmiddel, mirakelstof, som rigtig ofte ses i sokker. Jeg har taget det her Force Arctic med. Der er halvdelen af det, det er merinoul. Resten, det er elastan og polyester. Og det er også vigtigt i sokker og sådan noget, for at det får en god pasform, og for at du også kan dyrke det sport i dem, som du skal. Merinoul er super lækkert, fordi det har tre mega fede egenskaber. Det er svedtransporterende, så alt vandet det kommer væk fra dine fødder, og så skal du ikke til at varme vandet så meget op. Det er også antibakterielt, så det begynder ikke at lugte. Og så allervigtigst, mega isolerende, så det varmer rigtig dejligt. Merinoul det kommer i alle mulige former, og det kommer også i trøjer, jakker, sokker, base layers, alt muligt. Hold øje med det, det er en rigtig lækkert produkt, når det er merinoul. Det næste jeg vil tage fat i, det er Super Robé. Og Robé, det kan også hedde alt muligt andet. Det kan hedde opkræsset inderside. Det er det ikke helt. Nu tager jeg lige det hele over en kamp. Men opkræsset inderside, fleece, Super Robé, det er noget, som man ofte ser på indersiden af for eksempel den her jakke fra Force. Virkelig lækkert med Super Robé. Den fordel, der er ved Super Robé, det er, at det er vildt dejligt isolerende. Men du holder stadigvæk en god åndbarhed. Og det er altså også vigtigt. Får du det for varmt, så kan du nemlig godt komme til at svede rigtig meget, og så bliver det faktisk svært at skal varme sveden op. Det kan man sagtens, og man kan sagtens bare blæse dig ud af og have varmet sit sved op, og man synes bare, det er fantastisk, jeg har det dejligt, det er vådt det hele, men det er varmt, så jeg har det godt. Hvis man så får en punktering, så kan jeg love dig for, at det er svært at komme i gang igen efter det, fordi så er alting bare frysende koldt. Men det er godt lige at huske at have en god åndbarhed, så man ikke sveder for meget og sådan nogle ting. Så det er altså lidt en balancegang. Skal man ud og køre i regnvejr, så er
de ting, der er gode at holde øje med. Vandtæthed, selvfølgelig. Det er bedst at holde regnen ude. Så for eksempel de her Optimus fra Grip Grab, det er vandtætte handsker. Meget, meget dejligt. Så ens hænder ikke bliver våde, og derefter kolde, og derefter at man ønsker bare kun, at man kan kun tænke på at komme hjem. Det er forfærdeligt. Så er det altså rigtig godt at have nogle gode handsker, der holder dine hænder tørre og varme. Og et sidste nøgleord, det er selvfølgelig vindtæthed på en blæsende dag. Også bare hvis man kører hurtigt. Det gør vi jo alle sammen, mand. Og det kan man få i alle mulige former. Vindjakker, bukser med vindblok foran os. Det er altså rigtig, rigtig lækkert at sørge for, vinden den ikke bare kommer ind og rammer hårdt, fordi det er de her kuldeslag, det er virkelig noget, der kan tage meget energi for en. Jeg håber, du kan bruge det til noget. Har du flere idéer, eller har du et godt tip, eller noget, jeg ikke kommer omkring, så skriv det i kommentarfeltet hernede under, så vil vi meget, meget gerne høre fra dig, og det er der helt sikkert også andre, der vil. Så meld ind lige i kommentarfeltet herunder med, hvad du gør for at holde varmen, og hvad jeg har misset måske, så vil vi meget gerne høre det. Ellers må du meget gerne like og dele den her video, hvis du gerne vil se mere indhold som det her. Så ellers så vil jeg sige tak for i dag. Ha' det godt. Hold varmen. Adieu.